Hallo? Kom ind. Hej Lars. Hej Anders. Kom indenfor. Jamen tak skal du have. Ja. Du kunne finde det? Jeg kunne finde det. Du kommer med legetøj til mig? Jeg kommer med legetøj. Den kommer hele vejen fra Glostrup. Hold derop. Der er rigtig nok nogen, der kan. Ja. Har du selv fået leget? Ja, det har jeg, og jeg skal jo sige, at det her, det er jordens 8. vidunder. Måske skulle vi lige sige til folk, at jeg kommer jo fra SC Sound og Native Instruments, og så skal jeg jo sige, at det her er verdens 8. vidunder. Men det skal vi jo have afklaret og efterprøvet. Det er det. Og hvem er bedre til det end dig? Jeg håber, at det kun er mig, der kan det. Jeg vil meget, meget gerne have en anmeldelse af den her. Pros and cons, alt hvad du har. Den får hele turen. Hele armen. Fuldstændig. Perfekt. Jamen værsgo. Fantastisk. Simpelthen. Tak skal du have. Jamen så vil jeg stikke videre igen. Det er i orden. Yes. Sig, Lars. Ja. Så er der Anders fra DJSTK, der er tilbage igen. Jeg har fået den her Bad Boy Tractor Control X1 Mark 2 Not for resale. Vi er nok en af de første, der rigtig er rullet ud, vi kigger på her. Den skulle udkomme officielt i dag faktisk. Manualen er ikke engang op på Native Instruments hjemmeside nu. Kommer først op i morgen. Så men lad os prøve at tage et hurtigt kig på, hvad vi finder hernede i kassen. Standardkasse, som man kender den fra Native Instruments. Med en lille follow-up, hvor man får et lille overblik. Som altid. Vi kan lige få åbnet op hernede. Hvis jeg kan få mine fede fingre ind her. Lad os lige prøve at kigge på den. Det er ikke så nemt, når man skal holde noget i den anden hånd. Whoopty-dopty. Lad os se, hvad der kommer ud her. Så langt, så godt. Her har vi den. En lille bad boy her. Pakket ind i plastik, som vi kender det. Her har vi den så. Fin lille sag, det må jeg sige. Ja, og det fantastiske gode USB-stik bagpå, som man kender, der bare låser fast. Ja, lækker er den jo. Så får vi selvfølgelig et stykke USB-kabel, som man plejer. Der er nogle produktnumre og lidt af diverse. Nogle klistermærker og en Important Safety Instruction. Jeg lever livet på kanten. Jeg lader være med at læse den. YOLO. Nå, den her kan vi smide væk. Her har vi den så. Ja, effektsektionen, som vi egentlig kender den. Vi kan lige tage en sammenligning, som på den gamle X1'er heroppe. Faktisk lige præcis lige så lang. Nogle knapper heroppe. Den nederste del minder også nogenlunde om sig selv egentlig. Vi har de her transport controls. Jeg kan se, at de har bygget en del om på det, hvor vi på den gamle havde en separat hotcue menu. Ligger der her 4 hotcues op fremme, og derude har man så direkte kontrol til flux mode, sync, cue og play. Og cue og play knapperne er faktisk blevet gjort en lille bit smule større end på den gamle. Heroppe i midten har vi nok den største ændring ved den her nye X1'er. Vi har en enkel browse knap, som der faktisk rigtig sejt er touch aktiveret. Men det kan jeg vise jer lige om lidt. Så har man vores 2 loop knapper, 2 load knapper, shift i midten, og så de 2 effekt selektorer heroppe.
En af de helt nye ting, det er den her Touch Strip, hvor du både kan kontrollere effekter, loops og notche, altså og pitche dine sange, så du faktisk kan lave jogwheel løst mixing, simpelthen bare ved den her. Og så har man også den klassiske needle drop search, som man kender fra en CDJ. Alt i alt lækker. Den har sådan lidt det samme finish som de andre har, hvor der så er et blankt glas hernede i midten. Og ja, den passer jo ligesom i størrelsen. Men lad os lige hurtigt løbe herind, ligesom et first person shooter spil, og prøve at hooke den op til computeren, som jeg tilfældigvis har stillet klar. Så får vi bare lige et hurtigt first look, og så bagefter får I en mere. Wow, det er altid så fint. En hurtigere, mere længere gennemgang. Nå, det første vi skal, det er, at vi skal vælge, hvilke dæks vi vil kontrollere. Hvad sker der, hvis vi skruer på dem? Så der er simpelthen bare forskellige. Men det skal bare være A og B. Helt simpelt. Og så kommer der lys i touchstrippen her. Og så kan man her være. Lad os lige få den her helt tilbage. Nå, skal man prøve de loops der? Og så kan man jo lige sætte flux mode til med det samme, hvis den ikke, eller det er den faktisk sat på. Nå, lad os prøve at kontrollere en effekt. Jeg har en beatmeasure liggende heroppe. En mode select, hvis vi kan komme ind i det. Og så kan vi se, så styrer den faktisk selv og tænder selv for effekten. Her har vi de forskellige Q-punkter med lidt lys i, og det skulle jeg så sige nu, hvis vi nu vælger at cue et loop, vi kører her, så bliver den sgu også grøn. Men hvor er det smukt. Ja, hurtigt overblik over hvad jeg lige så, da jeg fik åbnet min kasse med den nye Exciter. Jeg begynder at lave en mere test i bunden. Jeg kan mærke, det nok er en af de produkter, hvor jeg skal læse mest manual og lege allermest med det. Men sjovt bliver det helt sikkert. Vi ses.